Ja, det kan godt blive farligt det her. Harvey kommer igennem til baglinjen. Kæmpe chance! Og så ligger den i netmaskerne, og det er OB'erne helt fortjent, der kommer i front. De er kommet bedst ud efter pausen og har haft flere store muligheder. Og så kan de ære sig nok så meget ud hos Thy Thisted-lejren, at de ikke fik udnyttet deres momentum i første halvleg. For det her, det har altså været OB's halvleg. Og her kommer en fuld fortjent føring. Og et godt gennemspillet angreb, som først bliver brudt midt på banen, og så går Harvey til baglinjen. Og inden foran boksen, der ligger indskiftet Thea Rode. Der sparker den det sidste stykke i mål. Det er en indskiftning, der vil noget. Foretaget en dobbelt indskiftning her i slutfasen af Thy Thisted. Nu skal alt bare ind. Mona Rasmus Dottir skal ind. Nu er gået blandt andet Jenny Nystrup. Og så skal Vibeke Andersen slå den her snor lige ind i feltet. Den kommer godt derind af. Det bliver farligt. Og det går hele vejen i mål, og det er minsanden Rasmus Dottir, der lige er kommet ind på bænken. Hun har været på banen i 10 sekunder. Og så får hun udlignet for Thy Thisted. Sikkert dog et indhop. Og det er indskifternes dag her i Thisted. Først var det Thea Rode nede for OB'erne. Og nu er det altså Mona Rasmus Dottir, der udligner for hjemmeholdet. Et skarpt slået indlæg af Vibeke Andersen, og så sidder den lige i pandebrasken på den indskiftede Færing, der scorer sit første mål for Thy Thisted.